Ja. Ja. Oh. Hej Emilio. Tillykke med fødselsdagen. Det er Emilio. Ja, det er Emilio. Tillykke med fødselsdagen. Han har været fødselsdag. Yes. Okay. Og nu fylder han 16. Ah, 16. Hold op. Ja. Han var sådan en lille bitte. Han var sådan en lille bitte. Og nu er han, og nu er han jo... Han har en snart. Han rører en... Han rører sin mor. Det snakker vi ikke om. Og sin far. Det snakker vi slet ikke om. Så pretty soon, nu skal du ud og føre dig frem. Nu er der en ung mand. Yep. Og om ikke så længe, så skal du ud og danse. Sådan er det bare. Så vi har lige forberedt noget, lidt, så noget til dig. Prøv lige at se den her. Lidt dance moves. Ja, check this out. Det var da sejt, det der. Nå, ja. Vi ville jo egentlig bare ønske dig rigtig, rigtig stort og varmt tillykke med fødselsdagen. Ja, happy birthday, young man. Young man. Hope you had a wonderful one. Ja. Vi glæder os til at se dig igen på et eller andet tidspunkt. Håber, du har haft en dejlig dag. Og tillykke fra Valby. Copenhagen. Copenhagen. Hasta luego. Bye. Bye. 16 år. Ja. Ja.